Velkommen til den her video her i dag. I dag der skal vi teste en 10 kroners stat, en 100 kroners stat, 500 kroners stat og til allersidst en 1000 kroners stat. Fordi er det prisen eller er det kemien, der er det vigtigste, når man gerne vil score en lækker trunte sild? Og vi skiftes om at være banatten. Ja, vi har ikke fået nogen kvinder med, så hans mor kunne ikke alligevel. Hvorfor skal du sige sådan? Så nogle gange er det Kasper, der er den dame, og nogle gange er det mig, der er den dame. Det er faktisk en sindssyg intro, det her. Jeg synes, vi har en god kemi, du ved, vi penge. Nå, men lad os finde ud af, ja, 10 kroner staten kommer her. Det er dem, vi starter. Ja. Ja, 10 kroner. Hvad kan man få på en 10 kroner stat? 10 kroner, det er jo ikke meget. Nej, det er ikke meget at gøre med, men man kan vel stadigvæk godt, fordi det handler om kemi, dynamik og hvad her det, og kundskab. Det er jo, nu vil jeg gå ind i den billigste restaurant, vi kan finde, og finde ud af, hvad kan man få for din date på 10 kroner. Dennis, han starter med at være kællingen, så jeg går ind og finder ud af, hvad man kan få i den billigste Netto her i København. Den billigste Netto? Hold din kæft, nu går jeg ind og finder noget til 10 kroner. Here I'm still up, you're boring. Life keeps getting better and better and I'm not stressed, I'm snoring. It'll get messy, get gory. Må jeg spørge dig om noget, Kasper? Hvorfor er det, jeg skal have den her på? Folk, de kigger fucking jam på mig, mand. Hvorfor skal jeg have langt hår? Hvad er det, du har købt? Nu er vi i gang med daten nu. Nu skal du lige stoppe. Tag den ved et tunsalat. Det er da noget af en date. Skal du ikke komme herop, hvis det er en date? Hvis det er sådan noget, du er ude på, jo. Jeg vidste ikke, at du var sådan en billig tøs. Nej, billig tøs, men jeg har ikke lukket dig ind endnu. Hvordan synes du, sådan omgivelsen er her? Altså, jeg synes, det er meget slum, og jeg ved, der er mange, der pisser og skider her i, om natten. Ja, det kan jeg godt lugte. Hold kæft, den lugter. Den stinker faktisk fucking meget fint. Lad lige være med at spraye benene så meget. Skal du have? Lad være med at fodre mig. Lad være med at fodre mig. Jeg har, ærligt det gør, jeg har faktisk ikke været på date mange gange før. Når du sammen med en dame fodrer du en sart, hva'? Nå, men vi får en lille tunesalat her. Det er jo først et 10 kroners date, man kan heller ikke forvente for meget. Jeg synes omgivelserne, de trækker ned. Ja. Men selve sandwichen, jeg synes den går an. Jeg er ikke for fin til at spise noget. Jeg synes, det smager lidt af røv. Det kan jo kun blive bedre herfra. Især når vi senere hen kommer hen til den 1000 kroner date. Der skal du glæde dig til, når du har parykken på, det andet der får den hårdt op ad bordet. Jeg skal ikke have parykken på dagen. Det kan kun blive bedre herfra, tænker jeg. Men det er den sindssyge jo. Oh, det tænker jeg. Det her, det smager i hvert fald ikke særlig godt. Jeg er ikke særlig meget fan af det. Det næste, nu kommer vi højt op i prisklassen. Jeg har du ikke taget servietter med eller alt andet? Vi har ikke penge til servietter her, så vi sutter den. Så shababs, vi har lige spist fisk. Vi har lige spist tun sandwich til 10 kroner. Staten. Og nu, det er mig, der er Rasmus Brohave nu. Nu går turen videre til 100 kroner, og vi skal ind i 7-Eleven her på Christianshavn. Der har jeg eddermame med mange gange, du ved. Og det er min tur til at vælge nogle ting. Det er Kasper, der er banatten nu. Hvor er mødes vi hen? Det ved jeg ikke, det er din date. Okay, sikkert. Det er min tur til at vælge. 100 kroner har jeg til at bruge herinde i 7-Eleven. Jeg ved ikke hvad, vi tager nogle gifler, flæskesvær. Ej, det er sådan rigtig dusk. Han kan godt lide ost og bacon, det er helt sikkert. Vi køber også noget spicy charco. Han kan godt lide monster. Nej, vi tager den anden, den er bedre. Så hvad kan du anbefale? Det er fordi jeg er sammen med en tyk dansk mand. En pizza. Pizza slice? Den er halal. Er den halal? Nej, det skal ramme 100 kroner præcis, det er det. Har vi wrap? Den her wrap, den tager vi væk. Se, vi har ramt helt perfekt. Der er ikke så meget der. Kasper! Vi skal ikke på hvorfor skal du finde så fucking meget bøsset, at du finder romantiske steder til os, og så skal vi sidde og spise? Det er lige meget. Nu er det 100 kroner staten her, som Dennis han har sørget for. Det er jo meget interessant jo, fordi 100 kroner, det er jo ikke særlig meget, og kan man overhovedet få noget for pengene? Men det er meget for nogen. Ja, det er narkomaner det. Og sådan noget. Jeg har tænkt lidt på din mave, så det skal ikke være for usundt. Først så har jeg taget et pizza slice med. Og så har jeg taget gifler med. Åh, det er en lækker dessert. Apropos at stikke ting op i røven. Gifler, har du prøvet at stikke det op i røven? Nej. Og så flæskesvær, fordi du har en dunsk. Det der, det er halal. Det er halal. Er det halal? Og det der? Det er ikke halal. Hvad mener du? Ja. Det er fucking flæskesvær. Nå, er der noget drikkelse, eller hvad? Det er der. Der er en monster. Hold kæft, mand. Du kender mor her. Og der er kanalrød. Der er en turist. Ja, det kan vi ikke for 100 kroner. Det her, det er, hvad jeg har fået købt for 100 kroner. Et pizza slice, en pose flæskesvær, gifler, monster og hans fisse. Så har du scoret damen, hva'? Nå. Han øjenboller mig. Nej, gør jeg. Hvad laver du til dagligt egentlig? Hvad? Jeg synes faktisk, det er meget romantisk at spise samtidig. Det er meget mere lækkert det her, end den der 10 kroners date. Omgivelserne, de spiller. 10 ud af 10. Det er rigtig hyggeligt, især om sommeren, kunne jeg forestille mig. Ja, så skal du give mig den. Jeg er jo kvinden. Kom så. Det er ligesom de der askepot. Kom nu.
klæder jeg den selv. Shababs, det her det var 100 kroner stoppet. Nu skal vi... Hold kæft, det er en god date, det her, Dennis. Nu er vi nået til 500 kroners daten her nu. Jeg inviterer min trunde her. Hvad vil du have nu? Hvad? Hvad vil du have nu? Det er jo 500 kroner, så jeg har tænkt mig at tage til min lokale pølsevogn. Jeg har tænkt mig, at vi skal smage på Helle, der er hendes pølser. Nu skal du smage luksuriøs pølse. Hvorfor skal du gøre sådan her? Hvad skal der halal? Det har jeg sagt til dig. Hun blev faktisk kendt Helle halal. Kan vi ikke bare skynde os med dig? Det er en Nørreport der. Der er fucking mange mennesker, der kigger på os, man. Hej. Hej. Jeg skal bede om to af de dyreste pølser, du har. Er det den til 500? Ja, du fyrer bare løs. Men du har halal, ikke? Du har ikke... Det skal være uden det der. Det har hun. Er du sikker? Du. Det er Helle, Helle halal, jo. Ja. Hold da op. Savner du lugten af khanzir? Nej. Det gør jeg ikke. Koste det der 500 kroner? Jeg har ikke taget dig med herude på date, hvis ikke, fordi jeg vidste, at det her det var godt. Hun har de bedste pøller i byen. Så har man den store pengepunkt frem nu, jo. Tak for det, Helle. Du kan lige se her. Ja, hun kender mig. Hun er fast her. Nu er vi på vores 500 kroner date her. Er du her fra stedet, eller ja, hvad? Ja, det er jeg faktisk. Jeg bor på Kongens Nytorv. Hvad laver du til dagligt? Jeg slagter. Hvad slagter du? Dig om lidt. Jeg synes, du er ret klam, faktisk. Du skal ikke, når du er på date med mig, så skal du snakke ordentligt til mig. Du skal ikke snakke nedladende. Når vi først kommer hjem, så kan jeg love dig for, at du får pølse lige op i fjerbeladen, du. Har den virket før, den der? Jeg er ikke en kvinde, der finder mig i hvad som helst. Det er dig fingre. Prøv at sutte ketchupen af. Nej, gud ej, mand! Vi har lige mødt hinanden, og så stikker du din... Jeg synes, det fungerer fint. Hvad er det der halal, du snakkede om? Halal? Ved du ikke, hvad halal er? Nej. Jeg kan ikke spise gris, for eksempel. Jeg kan ikke spise gris. Det er gris, det der. Nej, du sagde, det er kylling. Nej, så det er sgu ikke kyllingpølser her. Det er svin. Du sagde til mig, det var kylling. Nej, jeg sagde, det er Helle Halal. Det er det, hun hedder. Det er hendes navn for helvede. Skal du ikke have resten af pølsen, eller hvad? Er du mærkelig, eller hvad? Skal du ikke have pølsen, eller hvad? Det her, det er det mest danske svin, du kan få. Rigtig svin? Ja, rigtig svin. Det smager. Du spørger mig. Skal du ikke have pølsen? Hvad, blev hun sur, eller hvad? Tak for pølse, Helle. Jeg har givet mig gris, du sagde det... Jeg spurgte, om det var halal, så sagde jeg, ja, det er Helle halal. Ja, jeg kan ikke tåle svin. Jeg kan ikke tåle, min charme kan ikke tåle det. Det er ikke noget med religion at gøre. Jeg kan ikke... min charme kan ikke tåle det. Var du glutenallergiker? Ja, bro. Er vi jo ikke engang færdige med det. Vi skal også stadig det der 1000 kroner. Jamen, jeg får ondt i maven af svin. Vi lige spiser svin til 500 kroner. Du har stadig ikke noget sovs sættende der. Hvad er du med rømmer hele tiden, mand? Jeg har lige brugt 500, jeg har lige brugt 500 på pølse. Det er sgu da ikke min skyld, du bruger 500 på pølse, men tror du, det koster 500 kroner? Du står og fucking sutter en pølse lige i fjæset, imens du øjenknipper mig. 500 kroners pølsen er kommet ned. Jeg har ikke noget imod svin, jeg kan bare ikke tåle det. Sådan at han lyver direkte op i mit ansigt, det får mig bare til at sige, at det her det er det sidste kollab, jeg nogensinde laver. Det var Helle Halals pølser til 500 kroner, vi smagte nu. Og nu skal vi videre til næste 1000 kroner staten. Og det bliver vildt. Så. Det bliver med. Og vi skal også huske at lave det der like, subscribe og sådan noget. Og Dennis 14-18 merch også ude. Det skal du også lige reklamere for. Hashtag reklame. Ja, skal man sige det? Nej, det ved jeg ikke. Merch ned i beskrivelsen. Ja, vi er nået til det allersidste stop. 1000 kroner. 1000 kroner. Er det her den vildeste date, vi kommer på nogensinde? Det tror jeg. Det regner jeg med. Det forventer jeg. Forbi fise. Det gør vi nok ikke. Jeg glæder mig, bror. Jeg har aldrig spist så fint et sted her. Det har jeg, men... Har du det? Jeg kan godt forstå, du... Eller det overrasker mig ikke, at du ikke har. Nu er vi kommet ind på den dyreste date. Det her, det er 1000 kroner daten. Det er fint det her, så du skal holde din kæft og slappe af. Det ser jo fint ud jo. Det ser jo fucking slatter ud. Hold nu kæft, det er jo mad, der er dyr. Jeg gider ikke være dame. Hvorfor er det mig, der skal være dame hele tiden? Fordi du er kællingen for helvede. Hvor er en kælling, siger til dig? Jeg sidder ikke herinde på den her restaurant her, en kælling. Det er pissdyrt herinde, der kommer fint folk. Jeg skal pisse dyrt? Jeg skal ikke tælle kælling. Hvad pas på, pas på. Det er lavet af diamant eller sådan noget. Jeg skal ikke have den på, kæft. Du er damen. Er det mig eller dig, der har patter, mand? Okay, det er mig. Så jeg tager den kun på, fordi du tog den sidste. Prøv at høre her, vi ser en meget dyrt sted. Hold i kæft, mand. Du snakker hele tiden, mand. Kebabs, som sagt, så sidder vi herinde i de her fine omgivelser, og vi skal til at bestille noget mad for 1000 kroner. What? Det er en krystade med en ramsløgsmagnese, et lille stykke slags og et stykke karse. Det
Det lyder lækkert. Hvordan kan det her koste 1000 kroner? Er du helt væk eller hvad? Hallo, det 1000 kroner? Hallo. Det koster heller ikke 1000 kroner. Han kommer jo med mere. Det er forretten, det der. Du skal bare ikke spise stenene. Nu nyder vi vores... Mathias Ongdring. Drink. Det er en hyggelig date, det her. Det er det. Ja. Skål, din frække banat. Du skal spise med kniv og gaffel. Du skal... Øj, det smager godt. Smager eller andet. Du ved godt, når man er på fin restaurant, så skal man spise med kniv og gaffel, ikke? Ved du, hvad det er? Jeg hørte ikke, hvad han sagde. Kan man spise de her sten her? Prøv. Det er hyggeligt, det her. Kan du ikke lade være med at lave dig så meget ind i rollerne, at du skal ikke begynde at røre ved mig? Det er fint nok, vi kommer med de der stikpiller til hinanden, og vi flytter lidt. Lad være med at røre ved mig. Fordi normalt står jeg stammer, så skal du ikke slå mig. Vi skal nok knalde senere, så bliver det helt godt igen. Nu der skal vi videre til hovedretten. Jeg går ud fra, at det her det var forretten. Må vi bede om hovedretten? Ja. I sagde 1000 kroner. Ja. Det har vi brugt. Værsgo. Og lidt til. Så vi får ikke nogen hovedret? Var det 1000 kroner lige ud? Laver du sjov med mig? Laver du sjov med mig? 23 lapper. Hvordan kan du... 23.000. For hvad? 23. Vi har fucking fået en stenret, mand. Var det på grund af den der, eller? Simi, det er jo specielt lavet kun til jer. Har du stået og flettet den her? Næsten. 23.000, når man har gået. Hvad mener du? Så må du gå i opvasken, hvis du ikke kan betale. Ja, så må vi jo betale det. Det gør du. Du er dig, der er manden jo. Vil vi betale kontant, eller vil vi med kort? Kan det være halv natural, jo? Kan jeg ikke få den der på ryg, Kasper? Ja, så går du ned og sutter. Så får du på ryggen, og så sutter du. Det er der, mand. Ja, det er der, mand. Det er der, mand. Manden sutter aldrig. Det er dig, du sutter. Hvorfor skal jeg sutte hans? Fordi du har ikke har 23.000, eller hvad det var? Det skulle da dig, der bestilte den der summer i kartdrik. Jeg sagde 1000. Nej! Jo, men... Ja, så se, vi kan sutte halv. Halv? Ja, så sutter vi halv, pæk. Er det jeg, der skal gøre det? Ja, hvem fanden skulle ellers... Det var så vores 1000 kroners date, vi var på nu her, og den sluttede med et brag. Jeg har faktisk aldrig nogensinde haft så fed en oplevelse. Heller ikke mig, bror. Jeg synes, at det var en win-win. Ja. Vi både fik god mad, og vi fik lov til at betale på en måde, som vi begge to prøver sammen. Det er faktisk en af de bedste oplevelser og dates, jeg nogensinde har haft. Hvis I vil se flere 10 kroner versus 1000 eller noget andet, skal de så gøre. Skal de gå ind og købe mit nye merch? Det er ude nu. Det er Steve Padwater. Udover det, så skal I bare trykke subscribe. Tak fordi I så med. Hvad fanden? Hvad er det eller hvad? Du har stadig noget sættende. Altså, jeg synes, det er sådan en meget lille pik. Ja, det kan da godt være, men den smagte da meget godt. Ja. Den lugtede lidt. Det var fedt. Det er også fordi, jeg ikke har prøvet det før. Hov, jeg skal lige have mit kamera ind, vi lukker på. Du optager stadig. Nej.